Godt, så det er eksponentialfunktionen, vi er interesseret i. Det er noget med 2 i x, eller 3 i x, eller 17 i x, eller halvanden i x, eller pi i x, eller hvad ved jeg. Så vi skal vide noget om potens, om potenser. Og det sted, jeg har tænkt mig at starte, det er med de her potensregnregler. Og det er ikke fordi, I har jo haft dem, vi har haft dem, men I kan jo ikke huske dem. Så nu tager vi dem simpelthen igen, stille og roligt. Det kan godt blive lidt uoverskueligt. Vi tager det i nogle små videoer. Godt så. Så hvis jeg nu kigger på A i P'et, hvad pokker betyder det? Jamen det kommer sgu an på, hvad P er. Fordi hvis P er lige med pi, det er 3,14 og så videre. Hvad fanden betyder A i P'et? Det er ikke så nemt at sige. Men hvis P nu er lige med et eller andet naturligt tal, det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, så er det sgu ret nemt at sige, hvad det betyder, ikke? Så lad os lige indskrænke os til i starten her, så siger vi, at p skal være et helt tal. Så, så det kan vi skrive sådan her, ikke? P tilhører z, og z, det er så de hele tal, og hvad er de hele tal? Det er minus 7, minus 6, minus 5, minus 4, og så videre, op til minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4. Så det er alle de hele tal, i virkeligheden. Så jeg håber, jeg sagde alle de hele tal, ikke alle de naturlige. Godt nok. I første omgang, når vi skal fortolke A i P'et, så lad os forestille os, at A er lige med 1, 2, 3 og så videre. Nej, ikke A, undskyld. P er lige med 1, 2, 3 og så videre. Det kalder man de naturlige tal. Så, men hvad betyder A i P'et? Jamen, det betyder jo bare A gang A gang A og så videre. Og så ganger man altså A sammen. P gange, om jeg så må sige, ikke? Så der er P A'er. Og man kunne tage et eksempel. Jamen, i morgen skyld er jeg skrevet lidt grimt, men min computer står op for ikke at crashe hele tiden. Så det kunne for eksempel være 2 i femte. Det er selvfølgelig 2 gange 2 gange 2 gange 2 gange 2. Og så kan man regne ud, hvad det er. Det der det er 4, og det der det er 4. 4 gange 4 det er 16, gange 2 det er 32. Godt nok. Det her, det har en konsekvens. Og den konsekvens er, at A i første, hvad betyder A i første? Jamen det er A gange. En gang, der er kun et A derop, så det må være lige med A. Så den her måde definerer A i P det på, og her, der vil man sige, at P det er de naturlige tal. Det er så 1, 2, 3 og så videre. Der vil A i første være lige med A, selvfølgelig, ikke? Og A i anden, det er A gange A, og A i tredje, det er A gange A gange A. Så alt det der, det har vi styr på. Okay.